Min nabo har fortalt mig, at dem fra hjemmeplan, de mest kommer nu, når han skal til at sove til mage. Jamen, efter jeg er blevet syg, så orker jeg ind og skal til at fortælle om det er dumme sygdom, når jeg skal til at sove, når jeg er træt. Men jeg tøs også, at jeg har brug for hjælp. Hold den hjælp, jeg kan få. Men hvad nu hvis jeg hjemmeplanen igen vil komme? Hvis jeg vil have, at de kommer, når jeg skal sove til mage. Jamen, jeg ved jo faktisk ikke, hvordan det bliver fremover. Jeg ved ikke, hvor hurtigt det her det kommer til at gå ned ad bakke. Og jeg er fuldstændig fyldt med tanker i mit hoved. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bekymre mig om, og hvad jeg skal lade være med at bekymre mig om. Jeg ved ikke, hvad der huer her i det hele. Jeg tøs også bare hele tiden, de har så travlt i på sygehuset. Jeg er slet ikke sikker på, at de har tid til mig. Og så kan også være lige med. Hvis ikke de interesserer sig for at være på og se, så vil jeg helst udvære.